Her er Dennis. Dennis er glad og fro. Han kan godt lide at tænke en tanke eller to. Men en dag, så bliver tankerne for meget. Men han tænker, hey, jeg har lidt styr på mit. Så han går ned til en god ven, han har. Var. Og vennen kigger på ham og siger, du må gerne være med. Det er bare fed. Dennis sætter sig ned, tænder joint, suger ind og tænker bare, wow. Men hvad nu det? Døren vil ikke åbne sig. Han føler sig rimelig meget som et kvej.